Og så kom dagen, hvor øl og vand på dåse kan købes i de danske butikker, men kunderne stod ikke lige frem i kø for at få den. Sådan lød det før. Nu kan vi vende os til denne lyd, når vi åbner en øl eller vand. Dåserne er kommet for at blive. De er bare på forhånd dømt ude på grund af den højere pris i forhold til flasker. Jeg kan ikke se nogen grund til at betale mere for dåsen. Overhovedet ikke. Jeg synes, det er rart at drikke af flasken, når man for eksempel går ud i haven, og der bruger jeg mig ikke om en dåse, og så, som sagt, det er lidt konservativ. En flaske kan genbruges op til 30 gange, mens den enkelte dåse ikke genbruges. Den smeltes om for at blive lavet til en ny dåse. Så der kommer 50 afgiftsøre oven i prisen på hver ny dåse. Så i dag var der ikke lige frem kamp om dåserne. Jeg ved godt, de er først kommet i dag. Ikke i dag, de er kommet frem. Men jeg slet ikke spekuleret over det. Men så er det nok også for dyre. Altså det er det der indeni, der betyder noget. Det er ikke så meget, hvad det er i, om det er en dåse eller en flaske, det er stort set ligeglad. Der var naturligvis ikke mange, der returnerede dåser i dag. Hos de store supermarkeder er automaterne tunet ind til at tage imod dem. Dåsen må bare ikke være krøllet, så stregkoden og pantmærket ikke kan læses. Men hvor de store har automatikken til hjælp, skal de små forretninger klare sorteringen på gammeldags facon. Så vi skal have fat i hver enkelt dåse og se, om der er mærke på. Og hov for søren, her er en. Den er bulet for meget. Stregkoden skal kunne aflæses af en stregkodelæser. Det kan den her ikke. Så den får du retur igen. Den får du ikke 1,5 kr. For. Ja, det er noget værre indviklet noget. Detailbranchen forventer, at dåserne kun får en markedsandel på omkring 10%.